landet på den 5. december. Hej sammen og velkommen til den her video. Og i dag er det min julekalender episode 5, altså den 5. december. Så hold jer godt til rette og nyd den der video. Men først skal vi starte med at åbne julekalender. Og vi starter jo hele tiden med P-charterne. Her er 5'eren. Det er med originalen. Originalen, jeg tror det er originalen. Nej, det var dark chokolade. Det var mørk chokolade. Jeg har også åbnet Kims julekalender nu. Jeg skal lige lægge den der pizza på gulvet. Og så har vi Kimsen her. Hvordan skal vi åbne? Spændende. Giv ud, hvor 5'eren er. Jeg kan faktisk ikke finde den. Der var den. Okay. Og så er det for lige stund. Wow. Og så lavet smag. Denne gang startede med chipsen. Ja, det er sådan sjovt forresten. Der er meget krydderi på, vil jeg nok sige. Smager mega godt. Og så har vi P-charten her. Ja, jeg har bidt lidt af den, eller meget af den. Men sådan ser ud indeni. Og den smager jo godt. Som altid. Nå. Men nu skal vi i gang med udfordringer. Jeg har den der, hvor der er jo udfordringer i. Jeg håber, vi får en sjov en. Altså med æg i hovedet, eller som en bare æg. Vi kigger ikke. Kigger væk. Luk ud af den. Jeg tager den der. Okay. Sådan ser ud. Og hvad står der? Spil et spil. Amen, hvorfor? Nogen lige nu imens. Altså. Men fint. Så spiller jeg et spil. Ja, men så spiller jeg et spil jo. Nå, men jeg synes, det var alt for den her video. Hvis du kan lide den her video, så husk at like og subscribe. Og vi ses i morgen den 6. december, hvor den bliver ekstra lang. Hov. Jeg glemte lige den der ting. Spil et spil. Ikke. Ja, vi ses.